talkshow byder på senere i aften. Lige nu er der gys, tårer og måben, for Anne Glad og Jan Hellesø er tilbage i et specielt afsnit af Manipulator Halloween. Lige nu gælder det en rigtig god krimi med Svenske Bæk. Her er historien I Guds navn. Nu er der mord i Wales, men spørgsmålet er, om Tom Mathias overhovedet er i form til at opklare mord. TV-avisen handler det om det er farligt at være ung. Den sene TV-avis fortæller, at politikerne nu er klar til et opgør med deres egne pensionsordninger. Hvis du har svært ved at forestille dig Mr. Bean som parisisk mesterdetektiv, ja, så skal du simpelthen... Fortsætter vi med film om et tryllekunstnerteam, der er fantastiske til at trylle. Men det kan de altså ikke gøre helt uden at komme på. Og husk så, om en time er der premiere på dramaserien Doggy Style på DR3. Lige nu er der højt humør og høj energi. Der er herskabelighed, byhus og flot design i Horsens i hammerslag. Haps, haps, haps. Lige her på DR1, der hapser vi i hvert fald. Efterår betyder også æble- og pærehøst, og hvorfor ikke bruge lidt af høsten til at glæde? Og så vender vi lige tilbage til denne aften og til TV-avisen. På onsdag skal elever til og med. Lige nu her på DR1 er der komediedrama og romantik i luften mellem Julia Roberts og Tom Hanks. Kl. 21 kan du se årets første udgave af 21 søndag.